is de start van Jan Welles. Abbe Bels, Abbe Oostenrijk, Abbe Gajanitz. Zwang, Abbe Dukorov. Die deed mij niet voor jullie doen. Queen Victoria Memorial. Aslari. Af te hebben dan hier met de boel. Die hebben die twee. Genomen. Hvem er så mest frisk? Hvem er mest koldt ud? Vi nu går over åbner. Der var han lige lidt opmærksom på den. Det må man ikke være på det tidspunkt. Han sad og glod helt andre steder hen. Og det kan blive skæbnesvangret for Rico Berso på den. Hullet blev simpelthen for stort. Det lykkedes. Det bliver Vinokurov. Alexander Vinokurov i sin sidste sæson bliver olympisk mester i London. Sikke en måde at slutte af på. Og sølv til Colombia. Og Rico Berto Udan. Og hvem fik så godt? Så er det Christian. Ja, det er en af nordmændene. Alexander Gustaf står tydeligvis. Og jeg spurgte om de sekundære placeringer, men vi kan altså komme til at se, at Alexander Vinokurov kører os. En helt fantastisk karriere. Med at blive olympisk mester her i London 2012. Han var sølv for 12 år siden i Sydney. Det er et fantastisk øjeblik. Og selv for denne her normalt så stenhårde mand, som aldrig viser følelser, så må det være et emotionelt øjeblik det her. Man ser det. Men han er ikke noget af sten. Trods alt.